Lige herovre, der står Søren Rasted, og han skal være vært med mig, Sophie, på MGP 2015. Han ved det bare ikke endnu, det skal han vide. Søren. Hej Søren. Hej Søren. Du skal være vært på MGP 2015. Ej, jeg skal kraftedme ikke. Jo. Det er MGP 2015. Hold nu op med at stalke mig, mand. Nej. Hold nu at høre. Altså, vi kan kun have dig, Søren. Ja. Du er den eneste, der kan. Prøv, du får alle dine ønsker opfyldt. Eller to ønsker for dig. Ja. To ønsker, og så er du vært med os, mand. MGP. To ønsker for dig. Godt. Så følges vi derovre. Ja. Så følges vi derovre i bil. Ja, det er hyggeligt. Og så hører vi Aqua og Heimemtik hele vejen. MGP! Ja. Vi ses i Holland!